ikke være i min egen krop. Det må man sige. Det er en fed oplevelse. Jamen, jeg har vundet den samlede pris for senior. Så har jeg vundet Physical Science, og så har jeg vundet to rejser, en til Kina og en til Estland. Vi har vundet hele Unge Forsker Junior. Det er helt vildt. Hvad? Er det mit navn? Og er det mit projekt, de snakker om? Det var virkelig den vildeste oplevelse nogensinde. Det er mega fedt. Ikke alene bare at komme til konkurrencen, gå videre til semifinalen. Det var også mega fedt. Der var vi allerede rigtig stolte. At møde alle de andre og føle deres engagement og høre om deres projekter. En super form for interaktion med andre unge mennesker, som der har de samme interesser og har fordybet sig i noget, som der er lige så tungt som dit eget. Jamen, prøv, jeg synes virkelig, man har fået smag for det. Jeg elsker det, og jeg synes, det er så fedt at komme ud og fortælle om sit eget projekt og virkelig gå ind i noget. Og så, at det lykkes så godt, det er jo helt fantastisk.